Det går fint, ja. Er det ikke ved at være snart? Jeg er 3 uger ude. Nej, jeg skal det er den 12. marts. Så under. Jeg er lidt over til. Jamen altså, jeg har fået Jake et job på kurset til at finde noget sammen. Og så tænker jeg ikke så meget selv at frem til at gøre det. Så Så er vi klar. det 200